Du skal være første vælger i dit arbejdsliv. Finansforbundet er som fagforbund optaget af at skabe det bedste arbejdsliv for dig. Derfor har vi en hel afdeling, Work-Life Investment, som arbejder med at styrke vores medlemmers karrieremuligheder i et konstant forandrende arbejdsmarked. Netop derfor er fokus på dine kompetencer vigtigt. Når du som medarbejder for eksempel skal tale med din leder ved GPS, er det vigtigt, at du har forberedt dig. Work-Life Investment har et online-værktøj, der er tilgængeligt for alle 24/7. Det første, du møder, er 6 udsagn, der er relevante i forhold til din karriere. Her vælger du det udsagn, der bedst matcher din situation. For eksempel, jeg ønsker nye udfordringer i mit arbejdsliv. Derefter vurderer du din situation ud fra, om spørgsmålet matcher dig i høj eller lav grad. Trykker på gem svar og se resultat, og er nu bedre forberedt til at gå i dialog med din leder. Dette er en del af en lang række tilbud, som du kan få fra Work-Life Investment. Vi er din uvildige sparringspartner, der hjælper dig med at træffe vigtige beslutninger i dit arbejdsliv. Det gør vi med mere end 200 faglige arrangementer og gennem individuel karrieresparring, som sætter fokus på det, der er vigtigst for dig lige nu. Styrk dig selv og udnyt dine muligheder.